Alright, det er ved at være tid til det næste episode af vores Dwarf Fortress-serie. Sidste gang fik vi lavet lidt mere på vores forsvarsværk, og jeg tænker, at vi skal have kigget lidt mere på det i dag. Det var det her år, vi var gået i gang med, som I kan se. Vi har fået sat nogle fælder op, og der er så småt begyndt at blive lagt ting ned. Traps her. Der er blevet lagt forsvær ind her. Steel Battle Axe, det kunne godt være, at det ikke lige var den, de skulle tage, men prøv lige det. Der er en underhold, det bliver ikke nu. Det er lige dem her væk. Mechanic. Vi har brug for en empty cage. Jo. Lad os se. Jo, der er begyndt at blive lavet cages. Men ideen var jo, at nede i bunden her, at det her, det skulle erstattes med obsidian eller en anden form for en anden form for lava-resistent sten. Lige umiddelbart, så tror jeg bare, at vi lige lukker det af, og så sætter vi en nål i det projekt. Fordi jeg tænker, at i dag skal vi arbejde lidt på at få lavet, hvor vores bibliotek går i gang. Lige nu, der har de ikke rigtig noget at skrive. Det jeg gjorde her, det var, at jeg satte dem fast til, at de kun skulle være i biblioteket, eller gøre noget andet. Vi har en masse bøger, der mangler at blive lavet. Så det vi skal have gjort til at starte med, jeg ser om jeg kan huske det. Jeg er lidt langt væk. Her skal vi have lavet det til en slurry, og det vi skal have lavet til en slurry er, vi vil rigtig gerne have en egentlig vide, om vi har noget hernede. Ja, ellers. Vi kan lige sætte et gatherings. Zone. Ja, vi kan lige gøre sådan her til at starte med. Det lige bliver åbnet lidt op. Lidt nemmere at samle noget. Nogle pigtails. Dead pigtails er ikke det, vi har lyst til at samle ind. Er der lidt mere? Ja, så begynder der at komme nogle pigtails, som vi kan bruge til at lave vores slurry. Caravan from Berlin. Ja, jeg er så god til de navne der. Lad os se, vi skulle jo gerne have fået lavet noget gem bin, coin bin. Dem vil vi gerne have op. Og han er simpelthen gået i gang i Jewelers Workshop. Lad os se, om han mangler noget. Han er simpelthen en silver chain og noget. Eller også så er det bare den der gem, han vil lave. Lad os se, hvad vi gerne vil have. Jeg plejer som regel vil jeg gerne have, at de bringer mig seeds. Nogle pigs. Vi kan også få fat i noget
Det jeg lige tænkte, det var, om man kunne sikkert godt vælge papir, men hul i det. Det er fint nok med det her. De kommer lige der. Ruger er... Vi har kisten op. Det vil unloade. Det kan man jo selvfølgelig vente på. Den her. Det lukker sig. Vi har en masse penge. En træ er vi ikke interesseret i. Der er en miniforge, så har vi noget til vores små børn. Goat milk. Er der venom? Jeg ved, hvad man kan bruge det til. Spændende. Den er... Hammer kunne være fint. Lad os lige se, hvad vi har. Masse. På sigt så skal vi til at have lavet noget tøj til dem også. Det er lige plants, fruits, leaves, red. Medicine spikes er godt til, hvis vi i stedet for lava, så kan vi sætte en masse, fælder op dernede, så når de falder derned, så bliver de spidet de her spikes i stedet. Hvorfor er det ost så dyrt? Oven cheese. Men lad os se. Så er vi sådan lidt med. Ja. Og med. Så kan vi mash plants into slurry. Det tror jeg bare, vi sætter her. Mash plant into. Og seeds. Ja. Det næste vi så skal gøre, det er, at vi skal have et craft. Og faktisk ikke, vi har en lang tid om at lave. This is a perfect phrase. All craft drops from the ship is of the highest quality, circled with bands of round print. Godt stykke arbejde. Det var den her craft. Jeg tror bare, vi ligger den her nede ved siden af den. Jeg mener, det er den, man laver. Det er lidt længere vej, men hernede i rummet lige inden, der ligger vi vores militær. Sådan der. Så vi på paper. Det var ikke sådan, man gjorde det. Det er bare en bog, det her, man gør det. Man kan vide, om det er fordi, vi mangler... Vi skal sikkert have den aquarium til det. Den der, det er den, vi havde. Vi ser, om vi mangler noget. Press. Så vi bare så bliver den lavet. Og press plant slurry into paper. Ja. Så skulle den gerne begynde at blive lavet. Så skal vi have wire. Altså på et papir. Det er lidt omsonst at lave papir, men når man har fået det ind under huden, så
sidder det. Når det begynder at komme pigtails, så skulle det snart begynde at de skulle snart begynde at presse lidt mere. Right, når de begynder på det, så vil vores scholar hernede begynde at tænke. Når vores scholar tænker, så hvis de tænker på et emne, som der ikke er blevet tænkt på før i hele verdenshistorien, så vil de kunne nedfælde deres tanker i en bog. Nogle flere andre. Logs. Der er jo heller ikke nogen. Lad os få fældet en masse. Det er lige risiko nok at fælde lige ved siden af herovre. Er der en? Ja. Rigtig brug for entertainment lige nu. Og gav vide om... Okay, de gik i gang, fordi der var noget, der var blevet brugt herover. Det er ligesom at sætte ind her. Eller? Altså. Men sådan er det. Vi ikke rigtig har noget militær, så de er ikke rigtig begyndt at bruge det endnu. Det er undervejs. Vi har fået noget slurry. Nu får vi til gengæld en masse træ. Så, the demonium of taxes has many worship. Så det er vigtigt, at når man skal lave templer som det her, at man husker det her. Fordi der er ikke rigtig nogen måde at finde ud af, hvad man har sagt god for indtil. Men demonium of taxes, det kan vi lige lægge an til det her. Den er... Det her er fint. Vores super dværg. God til det. Meeting area. Og så vi lige har det klart i hovedet endnu. Så er det demonium of tax. Den der. Og lige nu ikke rigtig noget herinde. Det er sådan set også fint nok. Vi skal have gjort lidt større. Og så tror jeg, vi laver vægge. Der skal engravings på væggen, og vi skal have lagt noget form for gulv, der er i meget højere værdi. Jamen, de er begyndt at lave papir. Det er ikke rigtigt endnu. Jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke trigger, men nu får vi i hvert fald en hulens masse papir, imens der er noget. Se. Der er den der pigtail slurry, og så presser det ind til noget papir. Og hernede, der kan vi så lave det til et choir, som de så kan skrive på.
Og når de er færdige med at skrive på det, så kan vi så finde en bog sammen. Og før vi kan det, så kan vi lige få lavet vores tøjindustri. Det bliver lidt rodet, men fred være med det. Vi har fået en lidt speciel visitor her. Serpent Woman. Det er fordi, blinker fordi den er legendary, går jeg ud fra. Legendary Bone Carver. Lidt interessant, hvorfor hele deres right ligesom gør de ikke rigtigt. Den her blinker også. Amphibian Man Merchant. Legendary Woodcutter. Godt at få besøg af nogle kendte. Så lad os få, vi kan lige få lagt noget gulv. Det her, det er Fortress Hack, der går ind og overrider den, man ellers får. Jeg synes, det er lidt bedre. Gemmer unavailable. Og vi vil egentlig gerne have vores så vi vil gerne have, at det er vores bars. Og vi er metal. Kobber. Jeg ser, vi har guld. Nikkel bruger vi ikke rigtig. Sølv. Så vi finder noget med guld. Vi laver hele gulvet af guld herinde. Se, som sagt, der er ikke nok til, at vi ligesom lægger hele gulvet ind. Gør i. Ja, faktisk godt være, at vi lige kigger den her lidt større. Jeg så lige, der var et rensdyr. Ikke var, den vil sikkert begynde at brokke sig lige om lidt. Det. Når man sætter dem ind i et pasture, så vil de automatisk få mad. Nu er der begyndt at komme Bill Choirs, så det man kan gøre, det er, vi ikke har tråd. Ja. Så kan vi, nu er den ret meget værd, så kan vi recognize priesthood. Gør vi? Så kan vi sætte vores, bare tage ham af, og ham der. Vi har ikke en kiste. Og vi begynder at smide instrumenter ind i den. Herover, der skal vi have vores loom. Loom går ned i grotten og begynder at finde, hvad hedder det? Det er Cave Spider Silk, hvor at de så vil begynde at spænde det til tråde. Man kunne også gøre det igennem, hvad hedder det? Igennem, der er sådan en farm, den kan vi lægge her. Det er lige, det var jeg ved. Her, farmer. Ja. Nu går det så ud på, at vi finder en masse guld. Flere steder, de lige bevarer sten. Jeg tænker, vi bare lige udvider den her hele vejen op. En overalt. Specielt hernede, men det kan de ikke få fat i lige nu. Siden vi ikke har tråd, vi kan begynde her
Gået i gang med Collect Webs. Gerne have nogen ned og smadre monster. Og nu begynder vi sådan set at åbne op for, at der sker rigtig meget i vores slot. Masse events, der begynder. Så vi har vores æsel, der har sparket vores Chief Medical Dwarf en venstre hånd. Bruising the fat through the pigtail left glove. Altså, det er meget detaljeret. Det er ret sjovt. Det er sikkert bare fordi det æsel, det lige skulle på plads. Vi har ikke flere gems. Ikke flere flurry. Mangler sæbe. Cannot reach sight. Har vi heldigvis den der på, så den vil blive ved med at blive unsuspended. Der er nogle lidt skøre ting, der sker en gang imellem. Jeg har lagt noget instrumentværk ind i den endnu. Og det er storartet. Meditate on wealth. Og så står han på guldgulv. Perfekt. Right, det var det her oppe. Den der. De er jo åbenbart gået i gang med at gælde selv. Jeg mener, man kan... Nej, vi har ikke rigtig nogen dyr, de kan... fra, men vi kan lave ost. Men jeg mener også, man kan process plants. Han har det ikke nemt, vores Chief Medical Dwarf her. Vi sparkede rigtig, rigtig meget. Process plants gør så, der er pigtail og laver til. Vi gør lige et par stykker. Så kan vi vel faktisk vi har ikke lavet noget bookbinding endnu. Det kan faktisk godt være, at det er herover. Bookcase. Jeg ved, om det er oppe. Bookbinding. Ja. Det kan vi ikke, fordi vi har sikkert ikke noget jern. Men vi har selvfølgelig en masse nikkel. Add other. Og så går vi ind i kobber. Bookbinding. Den kan vi lige ud her. Binding. Kobber. Nu bliver der lavet nogle bookbindings. Se hvordan det ser ud, når det er færdigt. Sådan ud, så der er ikke noget papir i. Hurtigt smidt væk. Og så kan I se, nu havde vi fået lavet alt på nært, at det ikke er blevet skrevet på endnu. Så hernede ved lige hjørne, hvor vi kun accepterer
parchment. Man kan vide, om man kan... Ups. Mere præcis. Ligner ikke. Alright. Så lige nu, der bliver der bare smidt en masse papir hernede. Forhåbentlig. Både en bog lagt ind. The Forest. Tog du lige den? Forest came full circle. Helidor Bound Codex. 79. See, it's not awful, but not very good either. Så at de begynder at sætte noget. Vi kan selvfølgelig gøre det lidt nemmere. Jeg er sikkert blevet smidt en masse her. Fjerner vi lige derfra. Så skulle de gerne begynde at smide alt papiret ned. Bibliotek i stedet for. Det er igen det der, de har ikke noget tøj på i det her fort. Jeg ved ikke, hvad de har gang. Så begynder der at komme papir. En masse papir. Jeg håber lidt, de også begynder at lægge de der choirs ned. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg ellers skal finde det. Lige nu der er det bare en masse enkelte sider, men jeg vil jo egentlig gerne have det der choir derned i stedet for, som er det, de skriver på. Der var både vores steder. Der har vi choir. Det er ikke noget, de flytter ned. Ikke i der. Use. Lige meget. Finish goods kunne det nok godt være i. Rivers. Codices kunne det godt være. Rivers. Jeg kan godt vide, hvad den er. Codices, det er mere bøgerne, når de er helt færdige. De skal jo ikke ligge der, de skal jo ind i regionen i stedet for. Det er lidt interessant nogle gange at lede efter furniture, siege armor. Heller ikke noget her. Lad os prøve, vi prøver bare med vores Ulysses. Ja. Om de begynder at smide det ned. Vi kan også lige udelukke det. Stockpile. Finish goods. Ulysses.
så skulle de jo gerne begynde at forsvinde derfra. Jeg tænker, det var det for den her gang. Ses med